Københavns befæstning har fået cykelbaner langs Vestvolden, hvor du kan øve tricks på cyklen og få pulsen i vejret. De kan bruges af hele familien, og der er udfordringer nok til både store og små. Se her, hvordan banen i Rødovre kan bruges. Pumpning. Hele banen er bygget op omkring pumpning, hvor du trykker og trækker de rigtige steder, for det er det, der giver fart. Når du kører over puklen, gør du forenden af cyklen let ved at løfte forhjulet. Lige så snart forhjulet er over puklen, trykker du det hårdt ned mod bagsiden. Benene arbejder på at gøre cyklen let op over puklerne og trykker ned på bagsiden.